dig, der Ole. Ja, må det ikke, det er mig, der er Ole. Ja, jamen, velkommen herude på landet for at se hus. Jo, tak. Eller, landet. Det ligger over. Jeg har en perfekt beliggenhed herude i Vildhæsset. Nå, vi starter her i gangen med tilhørende rengøringsrum. Som du kan se, så bliver det rimelig brugt lige for tiden. Og det er jo også, det er jo ikke det store, men det er også, det er jo kun til opbevaring og til rengøringsartiklerne, når man skal gøre rent. Ja. Ja, som du kan se, så er der lamper i hele huset, de samme standardlamper. Der er 5 2-personers og 3-personers værelser, og så 2 1-personers værelser. 1-personers værelsen er ikke blevet brugt lige nu, da der ikke er så mange i huset. Det her er et meget standard værelse, som du kan se. Det er fint med plads, enkelte senge og så skabsplads til hver person. Og så er der skrivebord til, vi har jo mange studerende, der bor herude, så der er skriveplads, når de for eksempel laver lektier til skolen. De fleste af vores studerende, der er her, de bor så her, og så tager de ind til Aalborg, som ikke ligger, så det ligger kun et lille stenkast derfra. Ja. Men her, der er 2 badeværelser i huset med bruser, hvis du lige kigger hen. En rimelig standard bruser. Så er der 2 håndvaske og et køkken. Ja, ikke køkken selvfølgelig, men et toilet. Ja. Ja, det er jo rimelig standard, men fordi det ikke er så helt vildt moderne, det er også en af grundene til, at lejeprisen ikke er så dyr. Ja. Ja. Så kan du se det andet, det ligner, de er næsten identiske. Ja. Der er ikke store. Det er jo meget sådan stilrent, det er de samme ting, der går igennem hele huset. De samme slags lamper og det hele. Det er rimelig, det er et rustikt look, huset har. Så er vi nået til fælles køkkenet med masser af skabsplads. Og der er også fælles køleskab og fryser. Og vasken, og der skal gøres rent og sådan noget. Og der er også en opslagstavle, som tit bliver brugt, når, nu skal vi se, der har været husfest der. Når der er fællesaktiviteter og sådan noget, så bliver tingene hængt op der. Det er så her, man plejer at samles ude i køkkenet, hvis man lige sidder og spiser lidt, eller bare sidder og taler. Og det er også her, jeg tænkte, du lige kunne se vores salgsopstilling på huset. Jo, tak. Det vil jeg gerne. Det tænker jeg nok. Ja. Det lyder meget fornuftigt, det meste af det. Men jeg tænker på, hvilken slags energiklasse ligger huset i? Ja, men der er næsten lige blevet installeret termoruder. Så det er den energiklasse B. Ja, sparepærer i lamperne og det hele. Men der er ikke de store ydelser på energi, og på varme skal man heller ikke betale ret meget. Så det hele det er meget fint. Hvad med isoleringen af huset? Ja. Også? Som du kan se, så er der murstensvæg. Ja. Og det er jo det hele, der er isoleret med mursten. Ja. Så det er jo... Men loftet ovenpå, som ikke bliver brugt til ret meget andet end opbevaring, det er isoleret med rockwool. Så man kan sagtens holde på varmen henne. Perfekt. Det er jo perfekt. Som du kan se, så er lejen jo heller ikke ret stor af en ejerlejlighed, der ligger så godt derude. Med placeringen lige ved Rolf Skov herude, Rebel Bakker, den gode natur, det er frisk luft. Og så centralt ligge, som det er, så tæt på Aalborg by, hvor du skal jo lige op til Skørping, hvor der også er masser af handlingsmuligheder, og apoteker og boghandler og det hele, hvor man så kan tage toget i 20 minutter, for så er du inde i Aalborg by. Så det er også derfor, vi har mange studerende inden for Aalborg herude. Ja. Men må jeg egentlig ringe igen, hvis du synes, du kan lide det, du så? Ja, jeg ringer helt klart igen, ja, og giver dig en tilbagemelding. Ja, det var godt. Hej. Ja. Hej, tak for det.